Nej. Nu bliver det spændende. Jeg kan næsten ikke vente med at finde ud af, hvor vi er kommet til. Ej, jeg er ikke rigtig. Det var bare sådan her. Sådan. Så, nu kan vi. Ej, du ser det lige. Jeg fryser lidt, jeg er med tæt på. Fordi... Sådan. Så. Så. Så tror jeg, så er vi klar. Lad os nu se. Vi er nemlig nået til et rigtig spændende sted. Ja, det er lidt forvirrende, men jeg er sikker på, at vores to kviknæsser er på sporet af noget. Hvad er det? Det er jo Toke, der kommer gående med en sæk på ryggen. Dyrenes foder. Jamen, Sofus, så gør dog noget. Sofus! Godt, du kom, Sofus. Hvor er Toke? Det er ham. Ja, ved den søde grød er det ham. Julius Babue er en snu dobbeltagent, og vi skal... Nej, du misforstår. Det er Toke. Toke står nede i foderlageret og putter gift ned i dyrenes foder. Min Toke? Ja. Det tror jeg ikke på. Jeg tror ikke på dig. Så kom. Vi må stoppe ham. Kom nu, Sofie. Ja, kom nu. Hvor blev han af? Han var her lige før. Sofus var enig i Rudolfs røde tud. Altså, hvorfor går du og siger, at Toke putter gift? Sofie? Det var den her sæk, Toke han tømte ned i fodret. Undskyld, Sofus. Undskyld, af. Foderkassen er tom. Så er det for sent.